Louise, I vinder 34-27 over SK Aarhus efter en rigtig god anden halvleg, hvor du tager godt fra i målet. Hvordan så du på den her kamp? Jamen, det var en super vigtig sejr i dag. Vi får så fast, at vi er klart etter i ligaen, og vi får hævet niveauet i anden halvleg, og det synes jeg er rigtig fedt i forhold til kampen på søndag. Ja, prøv at fortælle lidt om, hvordan du ser, hvad det er, I skal gøre i den der kamp på søndag, som vi snakker så meget om. Jamen altså, nu har vi set den anden halvleg, hvor forsvaret fungerede, og hvor at, jeg også får taget fra. Jamen det er det, der skal til, det er, at vi får et godt samspil mellem forsvar og målmand og kan løbe nogle kontra. Og så ser vi vel også, hvor hurtigt man kan hente 8 mål. Det gjorde I hvert fald i dag på ganske kort tid. Ja, og det gentager vi på søndag.